Velkommen til en optagelse omkring, hvordan man lægger forskellige rørtyper ind i en samlingstegning. Det vil I få brug for her i afpudserbukken. I kan se, det her det er et rør, det er jo ikke nogen, jeg har siddet og tegnet. Det er nogen, jeg har hentet fra noget, der hedder Content Center. Og det samme med de rør her. Undtagen de store rør her, dem skal man valse. Men nu vil jeg prøve at vise jer, hvordan man får sådan nogle rør ind i en samlingstegning. Det vigtigste er, vi prøver lige at åbne den her, siger open, og så kan I se, at den består jo af et rør. Og det står herover, hvad for en type rør det er. Det er en DIN, bla bla bla, og så videre. For at man kan placere et rør fra Content Center, og Content Center, det ligger herover, Place from Content Center, så skal man altid starte i en assembly. Man kan ikke gøre det i, i en parttegning. Så det første, vi skal gøre, det er, at vi går op i filer, trykker på New, og så tager vi en assembly, ikke en standard, men en assembly, og så siger vi, klikker vi på den, og så siger vi yes, det er så fint, den står lige og snurrer lidt, kan vi se. Jeg gemmer den lige med det samme, jeg kalder den bare test, og jeg kan se, at jeg har allerede en, det er fordi jeg har prøvet en video, men den virkede ikke, så nu prøver jeg igen. Test, og jeg trykker save. Ja, det vil jeg gerne. Så står jeg herinde i min assembly, og for at få ting ind fra Content Center, skal jeg op i den, der hedder Place heroppe i hjørnet. Og Place, der er mange ting inde i den der. Place, den bruger vi, hvis nu vi selv har lavet noget, som vi skal have inde i en samlingstegning. Så har vi den, der hedder Place from Content Center. Der er et helt stort bibliotek inde i Inventor, som har alle mulige dele i, som jeg vil vise jer lidt om lige om lidt. Og så har den en hel masse andre ting, som I ikke skal bruge. Men det kan godt være, at I skulle komme til at bruge den der på et senere niveau, hvis nu I har hentet en fil ud på nettet eller et eller andet. Men det vi skal koncentrere os om i dag, det er Place from Content Center. Så den klikker jeg på. Og nu kan I se, nu prøver jeg lige at gå ud af det her, så siger man, den kan godt se lidt uoverskuelig ud. Så nu jeg starter helt herude, der kan det godt være, at man kommer ind her. Det kan også være, at den står på fasteners, det kan være, at den står på alt muligt. Men det vi skal som udgangspunkt, det er, at vi skal finde ud af, hvad er det, vi skal bruge. Og i det her tilfælde er det jo noget rør og noget værk, og den er ligesom markeret med et stykke vinkeljern her, og hedder Structural Shapes. Vi kan se, den står på fasteners nu, der er alle mulige bolde herinde i, der kan man finde alt, hvad man skal bruge. Men det, vi skal fokusere på lige nu, det er den her. Og jeg klikker på plusset der, og så kommer der en masse vandmuligheder her. Og lige umiddelbart er det noget firkantet rør, vi skulle bruge. Så det er jo den, vi skal koncentrere os om. Så jeg tager det, der hedder en square rectangular tube, og jeg dobbeltklikker på den. Inden ved jer vil den helt sikkert, tænker jeg, se sådan her ud. Og det er fordi, den har alle mulige standarder herinde i, som man kan vælge imellem. I Europa, der bruger vi det, der hedder DIN eller ISO. Så derfor går jeg lige op i den her trakt her og vælger filter. Og så starter jeg altid lige med DIN, fordi det er der, vi har de fleste gængse typer. Så trykker jeg bare på DIN, og så kan I se, så justerer den lige ned. Det her, det er, hvad vi har af DIN. Hvis nu man ikke lige kan finde den størrelse, man vil have i DIN, jamen så kunne man prøve at søge i ISO. Men vi skal have noget firkantet rør. Det skal ikke være rektangulært. Rektangulært, det er jo lidt længere på den ene led end den anden led. Men vi skal have noget, der hedder square. Så vi skal ind i den her 10210-2. Så den hapser jeg. Så kommer der sådan en familietræ op. Her har vi alle de profiler, der er lavet i den standard. Se, der er helt op til 140 gange 140 gange 10 og alt muligt. Det vi skal bruge, det er en, der hedder en 25 gange 25 gange 3. Så det stiller jeg med H. Og så skal jeg vælge min længde. Vi kan bare sige, at den skal være 100 mm lang. Og så kommer der noget rigtig vigtigt. Hernede, der står as custom eller as standard.
Den skal stå i as custom. For hvis den står som standard, så kan I ikke få lov at ændre i den, eller lave den om. Så den skal laves as custom, fordi så betyder det, at I får den. I får filen ned til jer. Så jeg siger as custom, og så siger jeg OK. Så spørger den, om vi vil gemme den. Ja, det vil vi gerne. Og så siger jeg bare, ja, save. Så er den der. Og så det næste punkt, jeg gør, det er, at jeg lige højreklikker på min mus. Og så trykker jeg lige på Place Grounded at Origin. Sådan der. Og så trykker jeg Escape. Så har jeg fået lagt sådan et rør ind. Og det er 100 mm langt, og de har de størrelser, jeg gerne vil have. Hvis nu jeg kommer i tanke om, jamen den er sgu egentlig for kort, den der, eller den skal være bredere, det skal være en 30-30, så kan man gå op her og højreklik, og så kan man change size. Change size. Så siger vi, okay, men jeg vil sgu egentlig gerne have, at det skal være en 30-33, og den skal være 150 mm. Og så siger jeg OK til det. Og så ændrer den sig. Men prøv at lægge mærke til, at selve navnet, det ændrer sig ikke. Så der skal man lige holde tungen lige i munden. Fordi den er jo 30-30 gange 3 nu, gange 150. Men det står der ikke her. Og uanset om du opdaterer den eller ej, så ændrer den ikke filnavnet. Så det kan godt, man kan godt blive lidt forvirret, så der skal man lige holde tungen lige i munden. Jeg kører den bare lige tilbage til det, vi havde før, så det passer sammen. Sådan der. Hvis nu man så gerne ville have haft, at den skulle skæres i en eller anden grad eller noget, så skal vi jo ind i parten. Og så siger vi, jamen, jeg går herover og højreklikker, og så trykker jeg på Edit. Eller Edit, eller hvad man nu siger. Og så lægger jeg bare en sketch på den flade, jeg gerne vil skære over. Så trykker jeg på New Sketch. Og så tegner jeg bare det, jeg gerne vil. Så jeg tegner bare i en trekant her. Sådan der. Ja, tak. Og jeg kunne godt tænke mig, at de der to, de var virkelig rette på hinanden. Her er den allerede, siger den. Men det er det, den gør, den her. Den hedder Perpendicular Constraint, det vil sige, at den sætter ting i vinkel. Så går jeg op og tager den, der hedder Consider Constraint. Og så tager jeg det hjørne der. Og det sætter jeg lige fast på det hjørne der. Sådan der. Og det samme gør jeg med det hjørne der. Sådan der. Okay. Så skal jeg bare have den vinkel, jeg gerne vil have det skåret over i. Hvis nu det var 45 grader, jamen så skriver jeg 45 grader. Det kunne også være, at det var 20 grader, 15 grader. Det er jo lige meget, det skriver jeg bare her. Så trykker jeg bare E for Extrude. Og så igennem det hele. Okay. Så den fungerer fuldstændig ligesom en part, I selv har tegnet, kan man sige. I skal bare være inde i den. Det samme med hullet, ikke? Altså, vi laver bare en ny sketch til hul. Og den nemmeste måde at lave et hul på, det er ved at sætte et punkt ind. Og sige, jamen mit punkt, det skal være der. Så går jeg her ved min constraints igen. Og så skal jeg finde en lodret constraint. Jamen, det skal være i midten. Så sidder det i midten. Så skal jeg have en dimension på, hvor højt skal det sidde. Dimension. Og så siger 20 mm. Ish. Og så trykker jeg H for hul. Og jeg vil gerne hele vejen igennem, og det er nø 10. Det vil jeg gerne have. Ja tak. Så har vi lavet et hul hele vejen igennem. Det var lidt om, hvordan man henter dele ind fra Content Center. Det kan være alt muligt. Det kan være HB'er, det kan være alt muligt. Vi kan lige prøve at tage en ting mere ind. Så der er jeg nødt til at skal tilbage til mit assembly-miljø, så jeg trykker på Return. Jeg siger, okay, hvad vil du gerne have ind? Jeg kunne godt tænke mig noget andet den her gang. Det kunne være, at jeg skulle have en bold i den her. Så jeg går ind og siger Place from Content Center, og så går jeg i Fasteners i stedet for. Fasteners, det betyder bare befæstigelse på dansk. Det vil sige noget, man kan skrue noget fast med. Jeg vil gerne have en bold. Og jeg kunne godt tænke mig, at det var en... Skal det være en standard? Ja, vi tager bare en... Nej, jeg tror, vi tager en Umbraco. Så skal vi se. Nu står den jo til en eller anden standard. En eller anden din standard, som I kan se. Så jeg prøver lige at gå op og sige, okay, men jeg vil godt til at have det noget ISO her. Se, der kommer straks noget, ikke? ISO 4762, det er en meget standard brugt Umbraco-bold i Europa. Den hapser jeg.
Så står den herinde med sådan et spørgsmålstegn. Det er fordi, den ved ikke, hvor stor skal den være. Så du klikker man lige med musen på venstre tast. Så kommer en menu frem. Hvad for noget vil du gerne have? Jeg vil gerne have en M8. Hvor lang skal den være? Jamen, den skal være 35. Og her igen, altid råder jeg til as custom. Og man kan bruge det, der hedder iMates. Og så siger jeg OK. Og så gemmer den under det navn der. M8x35 ISO. Og jeg trykker save. Sådan der. Så kan man jo, putte den ind i, hvad skal man sige, i hullet der med nogle constraints. Og den nemmeste måde at gøre det på, det er at gå i constraint. Og så tage den, der hedder insert. Det er den der. Insert. Og så siger jeg, at jeg vil gerne have derfra. Jeg kan se, at det ligesom laver sådan en pil, den der vej ud af. Og så går jeg ned og markerer hullet. Og så skal jeg være sikker på, at jeg vælger den samme vej. Se det. Se, sådan der. Og så siger jeg, okay, den skal vende sådan der. Og så trykker jeg på OK. Så har man sat den her bold fast. Så kan man jo gå ind og hente sig en møtrik herinde i sit content center. Går jeg ind, og så siger jeg, at jeg kunne tænke mig en hvad skal man sige, en nut hedder det så på engelsk, ikke også? Og det skal være en med noget flange på, synes jeg. Det skal være det skal bare være sådan standard 4161 der. Og den hapser vi lige der, og så siger vi as custom igen. Og en M8. Og det er OK. Og så siger den, vil du gemme den? Ja tak, det vil jeg gerne. Og så siger vi, ja. Hvor blev den så af? Den blev ret meget væk, synes jeg. Nå, for hulens. Der sidder den. Så. Og der var der 2 ind. Det er fordi, vi har brugt de der iMates, så det skal jeg lige ind her. Så siger jeg insert. Og så siger jeg lige edit. Og så kunne jeg godt tænke mig, at den se det. Så hoppede den derud, men det var også for langt ud, jo ikke også. Så kan jeg sige 5 mm. Så siger jeg bare minus 5 mm. Sådan der. Hvad skal vi have? Minus 6. 7, 8 stykker. Sådan der. Minus 8. Yes. Jeg kunne også have gjort det, at jeg gik ind og sagde, at etteren, det skulle være den der, og toeren, det skulle være den der. Sådan. Og så skal vi selvfølgelig bare have det der væk. Sådan der. Se, så ligger den derude på kanten. Vi har 2 af dem, det skal vi ikke have, så den sletter jeg lige. Og der er også et eller andet galt her, kan I se det, med vores insert der, så den skal vi lige kigge på. Så går jeg lige insert her. Og så siger jeg, etteren, den er fin, det er den der, toeren, den vil jeg gerne have, den er herude. Det er fordi, jeg kan se, at jeg kommer til at tage, hvad skal man sige, den inderste. Og det skal jeg ikke, så jeg skal lige have fat i den derude. Ikke? Sådan der. Og så siger vi lige OK. Se. Se, det hjælper. Så nu ligger den ude på kanten derude. Og det passer fint. Det var lidt om, hvordan man henter ting ind fra Content Center, og hvordan man ligesom kan sætte dem ind og bruge sine constraints.